Jeg hedder Rudi Kokholm. Jeg hedder Niels Ole Paddington. Jeg hedder så Jørgen. Jørgen Blemann. Jeg stopper nu. Jeg har mange funktioner her på messestanden. Åh, det dufter så dejligt. Så jeg, man kan godt sige, jeg er sådan en slags leder. Nej, det er den vej der. Sådan. Eller kvindelig leder. Altså, jeg er messestandsfunktionær. Det hedder approximately. Hvad? Det sagde jeg også. Du sagde approximately. Nej, jeg er ikke en del af noget team. Jeg kører selv. Og nu? Altså, min primære funktion er nok at ordne lys. Det er jeg ret god til. Okay, det er noget lys, der skifter. Okay. Jeg er altså autodidakt elektriker. Selvlært. Jeg trykker op. Ja, men du skal trykke. Ja, det er så gældig vej. Du prøver at tage dag.